Espion. Goddag, hvad er dit navn? Espion. Hej Espion. Espion Anker Pulovulovic har sagt god for at være med i vores nye reality-program, der omhandler forskellige motionsformer for den normale dansker. Hvad er din danske livret? Det min mor altid laver, hver gang jeg kommer hjem hos hende, og det hedder sørste kartofler. Ja. Hvad er det, du sidder og drikker der? Et æble, det er rundt og rødt og grønt. Ja, okay. Ja. Esben er 32 år og single, som så mange andre normale danskere. Til daglig bor han i Flensborg, men han har taget den lange tur til Bornholm for at deltage i vores missionsprogram. Jeg er jo bare blevet inviteret til at vise jer derude forskellige sportsgrene, som alle danskere gerne vil lave. Ja, vi har jo valgt at lave et reality-program med dig, hvor du skal vise os et par ting, som en typisk dansker gør. Ja. Er det noget, du virkelig kan hjælpe os med? Er det noget, du kan hjælpe os med, Asbjørn? Det kan jeg da godt. Ja? Nå, synes du så ikke, vi skal tage i gang? Ja. Okay. Der er en bånd, der binder mig, og ingen holder på mig, nej. Før var jeg i slaveri, men nu er det. Jeg kan gå hvorhen jeg vil. Flad hopper jeg omkring, ligesom jeg er tosset til. Der er ingen bånd, der binder mig, og ingen holder på mig, nej. Jeg er altid glad, fordi jeg er så fuglefri. Så du kan sagtens elske mig. Dans, dans, dans på Trasko Hill. Ja, det er min liv og sjæl. Der er ingen bånd, kan sige kom så. Og du har charme, oh la la. Men jeg har bånd med vullevu. Nu springer vi i du. Hår där i ruski land, volga floden tog min man. Ruski män, de älskar mig, jag vill hellre älska dig. Hej! Espion, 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 Espion